det er jo standard. Jeg sætter lige sådan en lille parentesestreg med standardtraktoren ned fra Nordic Vale. Vi så jo deres John Deere i Farmklasse 2 tidligere. Så har de sådan en standard John Deere her, der er lige lavet til at køre med en jordvogn. Nu bliver det godt.